Goddag. Jeg vil i dag gerne understrege den afgørende betydning, det har haft for os hos Nordisk Legepladsinstitut at være uafhængigt akkrediteret som inspektionsorgan. I en verden, hvor tillid og troværdighed er nøgleord, udgør vores type A-akkreditering en kritisk faktor for vores professionelle integritet og for det ansvar, vi bærer over for vores kunder og samfundet som helhed. Uvildighedsakkreditering og især den eftertragtede type A-akkreditering, som vi har opnået, er ikke blot et kvalitetsstempel. Det er en forpligtelse til upartiskhed, gennemsigtighed og nøjagtighed i alle vores inspektionsopgaver. Når vi nu bærer denne akkreditering, sender vi et klart signal om, at vores arbejde er underbygget af de højeste standarder inden for vores branche. Vores uvildighedsakkreditering er ikke kun et privilegium, men også en forpligtelse til konstant forbedring. Det forpligter os til at forblive på forkant med udviklingen, indarbejde de nyeste metoder og teknologier og sikre, at vores inspektioner forbliver relevante og effektive. Men vigtigst af alt styrker uvildighedsakkreditering tilliden til vores arbejde. Det fortæller vores kunder, partnere og interessenter, at vores inspektionsresultater er uvildige, pålidelige og uafhængige af enhver interessekonflikt. Det er grundlaget for troværdighed og nøglen til langvarige og meningsfulde relationer. Jeg er stolt af at repræsentere en organisation, der ikke kun bærer en uvildighedsakkreditering og en kvalitetsledelsescertificering efter ISO 9001, men som også til dagligt lever og ånder for de principper, de repræsenterer. Vi hos Nordisk Legepladsinstitut har derfor forpligtet os til at hæve barren og være frontløbere inden for uvildig inspektion i Europa. Tak for jeres opmærksomhed.